Hver tredje dansker kan ikke svømme optimalt. Dette resulterer i, at der hvert år dør 70 personer i drukneulykker, hvor 86% af de omkomne er mænd. Kan du svømme? Kan din ven, kæreste, kammerat eller bror? Tænk jer om, før det er for sent. Lær at svømme og vind over vandet. Trygfonden. Læs mere om svømning og drukneulykker på trygfonden.dk/vind over vandet.